Her ser vi et af de sidste billeder, der blev taget af Svend Auken. Tidligere i morges så den tidligere minister og formand for Socialdemokraterne ind efter lang tids kamp mod prostatakræft. Han blev 66 år gammel. Næsten 40 år i politik blev det til, og mange markante fingeraftryk. Siden 1971 har Svend Auken siddet i Folketinget, og han har udkæmpet mange politiske slagsmål. Et af de mere skelsættende var i 90'erne, da han var en del af den til tider bitter formandskamp mod Poul Nyrup Rasmussen. Auken har tre ministerposter bag sig. For mange er han sikkert særlig kendt for arbejdet som miljøminister. Men langtidskamp mod sygdom sluttede i morges. Det her er et billede taget den 8. juli i Svend Aukens sommerhus. Vi tegner et portræt af en mand, der på alle måder bragede op. Se, jeg har fundet her. Rit Bjerregaard er en af de politikere, der kendte Svend Auken allerbedst. Det er inden foran Christiansborg. Vi var alle sammen nyvalgte, og Svend og jeg havde besluttet, at vi ville prøve at lave vores egen kaffeklub. De to lærte hinanden at kende i 1969. Vi sås med familie, og vi gik ud og festede, så ja, vi kendte hinanden rigtig godt. Og de to blev hurtigt et stærkt makkerpar i den socialdemokratiske folketingsgruppe. Mens Svend virkelig er den store taler, der kan begejstre folk, så er jeg den store organisator, hvis man kan sige det på den måde. At det er jeg klart bedre til end Svend, og det var jo også grunden til, at vi supplerede hinanden så godt. Himlen skal vide, at vi trænger til en ny regering. Og det er netop Svend Aukens store engagement, han især respekteres for. Også uden for de socialdemokratiske rækker. Han blev ved med at brænde for ting. Han blev ved med at kunne politikudvikle sig nye muligheder. Og det er der ikke ret mange politikere, der kan sådan på den lange bane. Og det kunne Svend, og det må man beundre ham for. Han var en politiker, som jeg vil sige, at vi i høj grad savner i Danmark. Politikertypen, som er fyldt med følelser og fyldt med engagement. Og hvor at han er der for at kæmpe. Det bliver vi sgu glad for. Og fra flere sider mindes han i dag. Ikke blot som politiker gennem årtier, men også som et varmt menneske. Svend var bare indlevende. Han interesserede sig for de mennesker, der omgav ham. Og han var et nærværende menneske, som det var sjovt og skægt at være sammen med. Han var også et festmenneske, og glad og kunne lide, når der var fester. Jeg kan da huske mange kongresser og årsmøder, hvor Svend og jeg startede på dansegulvet, og Svend der med sine lange lemmer, der hev mig rundt og svingede og sådan noget. Men de tos makkerskab sluttede brat, da Svend Auken som partiformand fyrede Rit Bjerregaard som gruppeformand i 1991. Året efter svarer hun igen ved at støtte Poul Nyrup i opgøret om formandsposten. Auken må se sig slået, og drømmen om statsministerposten er knust. Svend fyrede mig som gruppeformand, og jeg støttede Poul Nyrup i det opgør. Det tror jeg, at vi begge to var lidt triste over. Men engagementet drev politikeren videre, og Svend Auken har blandt andet sat sig dybe spor i dansk politik som miljøminister i en årrække i 90'erne. Og selvom jeg heller ikke der kan følge ham politisk, så må man sige, der har han virkelig sat sin aftryk, for det er blevet hans idéer, som er blevet mainstream i Danmark. Det var i hans periode som miljø- og energiminister, at Danmark blev faktisk et foregangsland. Og selvom forholdet mellem Rit Bjerregaard og Svend Auken aldrig blev som dengang, så tilgav de hinanden. Ja, det tror jeg, man må sige, vi gjorde. Velkommen til dig, Hans Mortensen, politisk reporter og forfatter til en bog om blandt andre Svend Auken. Hvad var det, Svend Auken var så særligt god til? Altså, han var fantastisk, som Rit Bjerregaard også siger, fantastisk til at kommunikere, fantastisk til at begejstre folk, og han havde følelser med i politik og indlevelse, og det kunne han videregive. Han er jo kendt, som du også siger, for både at have og vise følelser. Var det en styrke for ham, eller var det også en svaghed i et hårdt politisk miljø? Det var begge dele. Altså, i forhold til at kommunikere til vælgere og begejstre vælgere og begejstre det socialdemokratiske bagland, var det en klar fordel. I forhold til sådan at agere i det politiske spil, var det jo ofte en svaghed, fordi han ikke havde det her kyniske overblik, som mange andre politikere havde eller har. Og derfor blev han jo for eksempel også taber i formandsopgøret, fordi han kunne ikke det der magtspil så godt som så mange andre, men han kunne udadtil virkelig, virkelig samle vælgere og samle tilhængere. Netop formandsopgøret, det kommer vi jo unægteligt til at tale om, når man taler om Svend Auken. Hvor hårdt ramte det ham?
Som menneske? Det ramte ham da utrolig hårdt. Selvfølgelig gjorde det det, fordi altså, han jo selv sagt tidligere, at hans største øjeblik i politik, det var at blive formand for Socialdemokratiet. Han elskede jo det parti, han brændte for det, også til det helt til det sidste. Og det at blive vraget af sine egne, det var ikke vælgerne, det var hans egne medlemmer, hans eget parti. Det var fagbevægelsen, der gik op imod ham. Det ramte ham da utrolig hårdt. Men han var i stand til at tilgive, at han blev i politik. Hvad var det, der var hans drive der? Jamen, han ville være i politik. Han ville ikke andet. Altså, det var det, han brændte for. Det han brændte for at være en del af Socialdemokratiet. Han ville være med på holdet. At det kunne så ikke blive som leder. Og så indfandt han sig med en anden rolle og gjorde jo, som vi også hørte i indslaget, Miljøministeriet til et stort og stærkt ministerium og blev en meget markant figur igen. Men kom jo også til at spille en rolle på den brede politikudvikling i Socialdemokratiet. Også efter, han var blevet væltet som formand. Du har i masser af år fulgt dansk politik, og hvad husker du ham især for? Jamen altså, det er klart, at det der står, det er jo formandsopgør, men man husker ham jo også som en figur, der altid har været i politik, også før jeg begyndte at skrive om politik. Altså, lige så længe som jeg kan huske, selvom jeg er en ældre her efterhånden, så har Svend Auken været i politik. Han har været der siden begyndelsen af 70'erne, så han er en del af dansk politik og en meget, meget stor figur. Tak skal du have, fordi du kom, Hans Mortensen. Med Svend Aukens død i morges har Socialdemokraterne herhjemme mistet et politisk fyrtårn. Var Auken, sådan som mange nekrologer peger på, den sidste sande socialdemokrat? Og i hvor høj grad vil fraværet af Aukens stærke folkelige appel svække partiet? Det er nogle af de spørgsmål, vi vender med Ben Falbert og Ralf Pittelkow om lidt. Bill Clinton, USA's tidligere præsident, ankom i dag til Nordkorea i et forsøg på at få regimet til at frigive to fængslede amerikanske journalister. Og noget tyder på, at hans mission er lykkes. Men til hvilken pris, det får vi en vurdering af senere. Velkommen. Klokken 5 i morges døde tidligere minister og formand for Socialdemokraterne Svend Auken. Han blev 66 år gammel. Her er nogle af de sidste officielle billeder af Svend Auken fra hans sommerhus. Auken kæmpede igennem længere tid mod sin kræftsygdom, men var indtil det sidste engageret i sit parti og det politiske liv. Og uanset om man ideologisk befandt sig på samme side som Svend Auken, bliver han i dag husket af både partifæller og modstandere som en særlig begavelse på den politiske scene. Så han var en kæmpe i dansk politik. Han var en kæmpe, og han var helt, helt enestående. Vi får ikke nogen som Svend. Og når vi kigger tilbage på, hvordan Danmark egentlig blev foregangsland på klima og miljø, så er der bare et navn, vi alle sammen må huske på. Det er Svend Auken. Han var en politiker, som jeg vil sige, at vi i høj grad savner i Danmark. Politikertypen, som er fyldt med følelser og fyldt med engagement. Og hvor at han er der for at kæmpe. Jeg fik som et brev fra ham for, ja, det i forrige måned, hvor han skrev til mig, man kan udmærket være venner på tværs af ideologiske skel. Vi havde et venskabeligt forhold, samtidig med, at vi var bragende uenige. Hans helt usædvanlige engagement kombineret med viden, indsigt og begavelse gjorde ham til noget særligt. Han ragede virkelig op i blandt os andre. Det er et menneske, som jeg har arbejdet sammen med i 45 år, og som jeg betragter som en af de politikere overhovedet, som har haft den største spændvidde til at engagere sig i forhold til andre menneskers problemer og i forhold til den her klodes problemer. Jeg har ikke mødt noget menneske i politik, der ejede den evne som Svend til at kunne tilgive andre mennesker, også dem, der gjorde livet surt for ham i perioder. Så velkommen til jer to, Ralf Pittelkow og Ben Falbert. Flere af nekrologerne i dag hæfter sig ved, at med Svend Aukens død, der er den sidste sande socialdemokrat nu væk fra Socialdemokraterne. Falbert, er du enig i den karakteristik? Der er noget om det. Nu sker der jo tit det, når folk dør, så bliver de sådan næsten helgenkåret, og jeg vil godt lige prøve at bevare fødderne nede på jorden. Jeg synes, at Svend Auken var en betydningsfuld politiker. Han havde dog lige knap statsministerformatet. Det kunne han jo ikke blive, for eksempel, så lad os nu ikke gøre ham større, end han var. Men han var da en betydningsfuld politiker, og i øvrigt var han i mange år, synes jeg, Folketingets bedste taler. Det er jo også noget. Og han havde et engagement, og han var vel, hvis man skal sige, efter Krag, som jeg tror var den sidste statsmand, som Socialdemokratiet har leveret, så kom Anker Jørgensen, som aldrig blev rigtig statsminister, men som var og blev fagforeningsformand. Auken, han blev, han vil kalde agitatoren. Det var vel hans model, netop den gode taler.
Okay. Pilgaard, du har et langt liv, en lang karriere, kan man sige, i Socialdemokratiet. Kender partiet godt, har været rådgiver i forskellige sammenhænge, er det så ikke længere. Men er der noget om den karakteristik, jeg nævnte indledningsvis, at med Augens bortgang, der er, hvad kan man sige, det mange forbinder med det sande socialdemokratiske, nu ved at være væk, en ære forsvundet? Det er klart, den er hårdt trukket, den karakteristik, men der er bestemt noget om det. Altså, Svend Auken er, eller var, en af de sidste fremtrædende socialdemokrater, der sådan er dybt forankret i den mangeårige socialdemokratiske tradition. Altså en mand, som jo var stærkt engageret i alle temaer, der havde med social lighed at gøre. En mand, for hvem det var meget om at gøre, ikke at komme for tæt på midten og hele tiden markere forskellen mellem den socialdemokratiske ideologi og den borgerlige ideologi. Mm-hmm. Frank Jensen, hæftede mig ved i dag, siger, at Augens død, og vi ved så alle sammen, at Frank Jensen var tæt på Svend Auken, men han siger, at Augens død vil efterlade et stort tomrum hos socialdemokraterne. Falbert, hvilken betydning tror du, rent politisk, er Augens bortgang vil få for partiet? Jamen, han var der en af dem, der trak dem til højre. Der er en prøve, man kan udstille socialdemokraterne. Undskyld, han er trak til venstre, ja. men der er en prøve, man kan bruge på socialdemokraterne. Man kan se på dem, om de er flove over at blive kaldt socialister, som de jo hedder i det, sådan det almindelige europæiske omtale. Det blev Augen ikke. Der er mange andre socialdemokrater, der ikke rigtig vil være ved, der ikke rigtig ved, hvad de skal svare, hvis man spørger dem, om de er socialister. Det stod han ved, og det mangler man. Nu må man sige, altså det socialdemokrati, der står tilbage nu, er efter min vurdering noget for pjusket. Der er en ideologisk form, uklart, måske. Ja, og der er også personligt. Altså der er en meget uerfaren formand, som nogen måske kunne i fremfinde friste til at kalde amatør i forhold til, hvad man plejer at se i spidsen for partiet. Og der er et andet geled, som jo blandt andet er berøvet Svend Aukens gamle støtter, fordi de er jo flygtet ud af folketingsgruppen. Så der er et andet geled, der heller ikke er alt for skarpe, altså af typen Bødker, Sass Larsen, sådan nogen, som jo ikke er imponerende skikkelser, der skal støtte formanden. Så de har en svær tid, og han vil blive savnet. Altså den eneste gamle kæmpe, der næsten er tilbage i gruppen nu, det er jo Mogens Lykketoft. Mm. Og hvad siger du til det? Jamen, altså, det er jo klart, der er jeg enig med Bent Falbert. Der er jo et ledelsesproblem i Socialdemokratiet. Det er jo ikke tilfældigt, at partiet ligger på et stemmetal, som ville være blevet betragtet som en katastrofe, hvis man går 10 år tilbage. Men jeg tror ikke selv ved det, at Auken nu er død, gør nogen stor forskel, fordi hans indflydelse, politisk og personlig indflydelse, var trods alt efterhånden ret begrænset. Mm. Det, der umiddelbart går tabt for Socialdemokratiet, det er jo en meget kendt profil. Og dem har de ikke for mange af. Det er en mand, der kunne trække mange stemmer, især i sin valgkreds i Aarhus. Og det er en mand, som jo altså i det hele taget tiltrækker sig meget opmærksomhed, fordi han var så velformuleret, som han var, og fordi han havde erhvervet sig en tårnhøj troværdighed, især i miljø- og klimapolitikken. Mm, præcis. Noget af det, som selvfølgelig folk også har hæftet sig ved, det var den meget følelsesfulde, hvad kan man sige, natur eller karakter, som Svend Auken havde. Uffe Ellemann har sagt, at Auken bar sine følelser uden på tøjet. Vi skal lige se et klip, som måske illustrerer det. Kommer her. Lad mig sige det til os alle sammen. Og uden nogen adresse til nogen enkelt person. For jeg tror, vi alle sammen er lidt ramt af det, jeg nu vil sige. Hvis personlige ambitioner og forfængelighed i fremtiden bliver vigtigere kendemærker end hensynet til programmet og vælgerne, så er vi ude på et skråplan. Ja, der skal lige sige til orientering, at det var et klip fra formandsvalget. Det meget dramatiske formandsopgør i 92, og der var så udlægningen, at jamen, der skulle han måske have været hårdere og ikke stå der og referere til noget, der dybest set er følelsesfuldt. Pilgaard, vil du sige, at Augens, hvad kan man sige, følelsesmæssige karakter i virkeligheden var hans akilleshæl i det politiske spil? Ja, altså det var både en styrke og en akilleshæl. Det var en styrke på den måde, at han havde en meget stærk entusiasme, som kunne være medrivende for folk, og det har jeg selv oplevet, fordi jeg arbejdede sammen med ham i en periode. Men det er klart, dybest set var det en akilleshæl, fordi det betød blandt andet, at han i pressede situationer mistede overblikket. Altså han gik lidt i panik. Vi har jo det berømte eksempel med, at han refererede en samtale med den norske udenrigsminister Thorvald Stoltenberg. Der var bare det problem ved den samtale, at den havde aldrig fundet sted. Og det gjorde han, fordi han følte sig presset i situationen. Og der var altså den der særlige følsomhed, som jeg er helt enig i, var særegen for Svend Auken. Den gjorde altså, at han reagerede meget spontant og meget uoverlagt, må man sige. Falbert, jeg hæftede mig ved, at blandt mange af de kommentarer, der har været i dag, at Poul Nyrup gentagne gange har siddet og sagt, jamen
Auken bar ikke nag efter det her formandsopgør. Der var sådan set, altså vi var stadig pot og pande. Stemmer det overens med, hvad kan man sige, den virkelighed, du i jagt tog dengang og senere har fået kendskab til? Nej, jeg må sige, den rygtighed om den der forsoning er nok stærkt overdrevet. Jeg tror, at Nyrup, han vil jo gerne have, at det skal være sådan der. Jeg synes, at Auken var meget dygtig til at prøve at lægge en dæmper på den animositet, han selvfølgelig havde efter formandsopgør. Husk på, han kom ud af det og sagde, at han kunne ikke slække sine sår, for de sad i ryggen, og det var altså nogle knive, som Nyrup havde placeret der, han hentydede til. Det tror jeg aldrig, han rigtig kom så over. Men Nyrup var jo klog, da han havde vundet. Han tog ham ind i regeringen og lod ham få først Miljøministeriet og senere også Energiministeriet. Det blev jo en koncern, som han fik lov at bygge op, faktisk uberørt af statsministerhænder. Der var nok andre, hvor statsministeren ville have sagt, så tager vi det lige roligt, nu skal det ikke være større. Det fik lov at vokse og gro, og det blev sådan hans prestigeprojekt, som han jo også havde ægte interesse i. Det var ikke kun prestige, men altså, han havde ægte engagement i det. Præcis. Men det viser dog, at Nyrup synes, ligesom, at han skyldte ham noget, og der har han nødt til at give lidt for døren der. Men der har han så alligevel ikke, Auken, været mere følelsesfuld, end at han altså, trods alt har markedet ret og sagt, jamen, jeg parerorder og følger den nye regeringslinje og tager en ministerpost. Ja, men må jeg ikke lige sige til det andet. Jeg var jo politisk rådgiver for Nyrup i de år der, lige efter formandsopgøret, og det er selvfølgelig ikke rigtigt. Jeg siger selvfølgelig, fordi det er jo helt naturligt, at der var meget voldsomme spændinger i partiet efter den omgang, som var helt uvant for Socialdemokrater. Der var stor personlig bitterhed, men der var jo også helt regulært forskellige politiske opfattelser, og de prægede jo, har faktisk præget Socialdemokratiet frem til i dag. Det er blevet noget afsvækket, men der er stadig de der to fløje i Socialdemokratiet, som man i en lang periode kaldte Aukenfløjen og Nyrupfløjen. Men så er det rigtigt nok, at da Auken måtte erkende nederlaget, handlede han egentlig ret pragmatisk og, synes jeg, meget, meget velovervejet, fordi han kunne se, at hvis han skulle have en fremtid i politik, så kunne det ikke nytte noget, at han kun gik i en skyttegrav og bekæmpede Nyrup. Så var han nødt til at have en positiv platform, og det fik han jo i allerhøjeste grad. Det udnyttede han fantastisk godt, når det galt miljø- og energipolitikken. Ja, og det tænker jeg på, Falbert, altså den epitaf, der ligesom bliver sat over Aukens mange år i virke i politik, der bliver det fremhævet, at han fik indført efterløn, og han var du var også selv inde på det, han var en succesfuld og på mange måder visionær miljøminister, men hvor fejlede han? Hvor var han ikke, hvad kan man sige, politisk up to the task, som man siger? Altså jeg vil sige, at i hans formandstid manglede han jo helt typisk den brutalitet, som man også er nødt til at have på et vist ledelsesniveau i politik, hvis man vil gennemføre noget, og det gælder dels over for hans eget parti, hvor han jo havde de største disciplinproblemer. Altså tænk på hele opgøret omkring Rit Bjerregaards lejlighed, hvor han jo ikke kunne sætte sig igennem og gik som katten om den varme grød, og ikke turde sige noget til damen. Og der kunne nævnes andre eksempler, hvor han ikke satte sig igennem. Han var for godt et menneske på en måde som leder? Måske en lidt flink, måske en lidt konfliktsky, tror jeg, han var. Og så var der altså den der karakterbrist, som det jo reelt var, at han nogle gange drømte ting op, som ikke fandt sted i det virkelige liv, og som gjorde, at de omgivende partier ikke kunne bakke op om ham. Ikke engang, da han i 1990 kom ud med et faktisk sammen med SF og de radikale med et politisk flertal på 91 mandater, der ville de radikale ikke levere støtten til ham, fordi de ikke stolede på ham. Og Pilgaard, altså, jeg vil nævne to ting. Det ene er, at han trak Socialdemokratiet for langt til venstre. Auken var klart medvirkende til at skabe en situation, hvor Socialdemokratiet mistede økonomisk troværdighed, og det var fatalt for partiet. Men det fik dog mange stemmer. Og genopbygge det. Man havde et stort valg under Auken. Det var i 1990, og det hang i meget høj grad sammen med, at Schlüter-regeringen var slidt fuldstændig ned. Det var Lykketoft og Nyrup i foreningen, der lavede den der økonomiske genopretning. Det andet, jeg vil sige, er, det er ikke så meget et spørgsmål efter min mening om, at Svend var for blød. Det er mere et spørgsmål om, at han altså kunne være utrolig inspirerende og meget veltalende, men under pres tabte han overblikket. Og det var det, der skete i helt afgørende situationer, som efterlod efterhånden et indtryk af, at der herskede kaotiske tilstande i Socialdemokratiet. Og det var det, der gjorde, at kræfter i partiet begyndte at tale om, at nu var det nødvendigt at finde en anden leder. Og det gjorde de så, og resten af historien, som man siger. Vi bliver nødt til at sætte punktum her. Ralf Pilgaard og Ben Falbert, tak fordi I kom.